Hvad har vi her? Red Bull Sound Clash, god damn. Tjek den ud. God damn. Okay, we got Red Bull Sound Clash. God damn. Look at this shit. Prøv at se de her 2 figurer. Red Bull Sound Clash. Er det sådan en officiel invitation, eller hvad? Yes, sir. Prøv lige at kigge her. Og så det er Lamin, og det er Sivas. That's crazy. There's a card right here, or what's this? Det er det sådan... look at this! Jeg lægger mærke til, at der står mit navn. Der står, kære Cedric, du er hermed inviteret til vores eksklusive Creator middag, hvor vi byder på mad og drikke inden showet. Jeg tror, det har været en invitation til selve showet, så det er sådan en pre-event, pre-type shit. Okay, I like that. 21. februar kl. 17, we know that. Bella Arena, we know that. Pas godt på figurerne. Pas godt på figurerne, ja. Måske der er det sådan en hemmelig power, I don't even know what this means. Der står 20 eksemplarer i hele verden. Jeg passer på dem. Jeg passer på dem. Hvad er det her? I'm getting spied on some shit. What's this? Prøv at kigge her, man. De puller bare op, og så ser bare sådan 360-kamera, der bare holder øje med mig. Filmer den lige nu? Den er på. Er den på? Hvad sker? Så vi får selvfølgelig 2 Red Bulls med. Spørgsmålet er du Team Lamin eller Team Sivas? So no one way to find out. I ain't gonna tell you what I'm on right now. But jeg ved, det bliver heck of a show. Alright then. Ja. Yes, tak. Det var fucking